Det er meget lidt, ja. Og vi er så kørt ind rent, så vi kommer og siger, det er givet, vi det er livet for kort til. Ja, det er det bare. Ja. Men ja, det er nemlig den nye start, eller hvad? Ja. Hold op.
Lise, nu har jeg taget min barn lille tår ind. Du måtte jeg gøre det, hva'? Thank you.